til Nepal. Tag med mig til Nepal. Ja, vejen er lavet af rågummisoler. Tag dine sko af, for asfalten tåler kun dine. Bare tæer, kys dine skarbær, lyt til spilometre, der stråler. At vi er inviteret til Lama-bal. Så ECBC, tag med mig til Nepal. Til Nepal. Iti-biti, tag med mig til Nepal. Ja, det flyvende tæppe, hvor klokken 8 fra Dylan, han har ringet og sagt, vi kan nå det. Vi har bryst, karameller med vores trøst. Karameller ved Nordpolen, hvor isbjørnene blev skudt, uden at nogen kvinder så det. Vi spiser valer, drikker tran i Knud Rasmussens hal. Så iti-biti, tag mig til Nepal. Oh, ja. Ja, vi vil sidde i skyggen af kølige buske og lade. Shit, hjerne, stillerne huske, at vores sprøde sand i vores røde spand skal strøs på gulvet til ære for de gamle ølhuske. Ja, vi har mere end 100 pladser til dem i hvert fald. Så spis, tag med os til Nepal. Oh, ja.
mig til Nepal. Og iti-biti, tag med mig til Nepal. Og lad mig sejle i dine øjnes oceaner. Lad mig plukke af din bøs bananer. Æberne de plukker sejre. Bølgerne de plukker dig. Og jeg elsker dig langt højere end du aner. I et langt højere årtal. Så iti-biti, tag med mig til Nepal. Okay. Vil I have den derude? Ja, kom så. Tak for det. Kom så. Ja. Yeah. Og hvad mener vi så med det? Jeg kan ikke høre jer rigtigt derude. Lars Lykke! Jeg vil skide dig et stykke! Og fyr en tjal, mine damer og herrer, det er skide sundt. Iti-biti. Tag med mig til Nepal. Mitsubishi, Stig Møller, Hans Bak Jensen og Peter Ingemann. Velkommen. Mine damer og herrer, Stig Møller! Ærede publikum, jeg har fået fornøjelsen at være vært her ved denne festival til ære for Stig Møller. Og sammen med Stig Møllers legekammerater, så har vi lånt en bus og kørt helt herover i et af de fjerneste reservater for simpelthen at fejre Stigs vedvarende energi af peace and love og den smule på den dumme. Det lykkes simpelthen, kan jeg godt sige, så godt, at denne mand, han er et fænomen. Han er et sociologisk fænomen, han er et musikalsk fænomen, han er på alle måder et fysisk fænomen. Og når alting... Hvad? Jeg skulle have statsstøtte. Ja, det får du også. Det kan jeg sige, fordi vi er meget, meget glade for Skanderborg Festivalen. Vi har også rødder fra den store by herover. Vi er faktisk taknemmelige for det, fordi sådan en lille job her, det giver os så mange timer, så vi kan komme ind i A-kassen igen. Men der er jo nogle ting, alt er flygtigt nu om dagen. Tingene holder ikke ret længe. Tingene forsvinder. Tænk, Pia Kjærsgaard er gået ud af sit parti. Det er da fuldstændig utroligt, altså. Så hun dukker sgu nok op på Skanderborg Festivalen til næste år, men altså, nogle ting består, blandt andet Stig Møller. Og hvad sker der? Hvert år kommer trækfuglene tilbage til Skanderborg. Hver år springer bøgen ud, og hver år kommer Stig Møller, denne fantastiske person. Men hvem er denne Stig Møller? Det kan jeg fortælle. Der var engang for mange år siden, ude foran byen ved ringvejene, betonboligerne, blev der født en lille dreng med et skrig. Han fik navnet Stig. Og mine damer og herrer, det hed Vangede. I den tid, som var en hård tid,
alle jer unge mennesker, I husker den ikke, men når vi ser lidt furet ud, er det ikke ølfisser og hornmusik, så er det fordi, vi er vokset op i en hård tid under den kolde krig. Alt, hvad der opdagede både Stig og jeg og de andre legekammerater, at skal man kontrollere og inspirere andre mennesker, så skal man ikke skabe glæde. Nej, skal man kontrollere andre, så skabe angst og frygt, og det er det, vi kæmper imod. Det er rigtigt, jeg opdagede det hjemme ved mormor, der voksede jeg op sammen med nogle andre drenge. Mormor havde ikke tid til at være pædagogisk. Da vi kom i puberteten, så stirrede hun bare på os og sagde, hvis I onanerer for mig, så kan I blive blinde. og vi kiggede over på fætter Arne, han gik med sådan nogle stærke briller, mand. Hold kæft, mand. Det var en tid med synd og soning. Men hvad sker der så? I den tid voksede Stig op, og så skulle han jo i skole. Men Stig nåede kun til morgensangen, for det var nok. Der var for Stig, der er et følsomt menneske i de smukke tekster, som Jeppe Aakjær skrev. Og som han stod derude vangede, sammen med sin kammerat og skolekammerat Dan Torell, stod han og sang. Og når morgensangen var færdig, så tænkte Stig, det må være nok. Lærdom og værdi. Og så gik Stig ud i den hvide verden. Blandt andet var der en sang, som han vil synge nu på sin egen måde. I kender den godt. Kom nu. Det er... Jeg har havren. Jeg har... Mere end... Bunden kalder... Stig Møller! Jeg er havren, jeg har bjælder på. Mere end 20 tror jeg på hver strå. Bunden kalder den for mine folk. Gud velsigne ham, den bondeknold. Jeg blev sodet, mens glæde lærker sang. Over grønne banker dagen lang. Humlen brumle dybt sin melodi. Og et trylle fløjt gled ind deri. Mens i dug jeg groede fod for fod. Groede sangen sammen med min rod. Den som ydmyg lægger øret til. Hører lærkens triller i mit spil. Det kan kolde hjerter ej forstå. Jeg er lærkesangen på et strå. Livets rytme dybt i sommerdræg. Mere end gumlekost for ørefæg. Ja, mine damer og herrer. Jeg er snart 67 nu. Så vi har lov til at have traditioner i denne alder. Og traditionen er, at vi synger første vers med hinanden. Og efter første vers, der synger vi la la alle sammen. Er I med på den? Jeg kan ikke høre jer nede bagved. Er I med på den? Okay, så er det jer nu. Jeg er... La la
sidste lange blik, før den daler ned bag Gulibring. Og når aftenklokken ringer fred, står jeg på min tog og ringler med. Jeg er havren, mine bjælder går over lyse marker år for år. Ringle og mor, sang og kævlebroer, herligt sammen på den danske jord. Ja, min farmor, søster og bror, på den danske jord. Danske jord. Danske jord. Danske jord. Jeg kan ikke høre dig, Jens. Mine damer og herrer, Stig Møller og Jeppe Aakjær. Jeppe Aakjær er efter min og Kim Larsens mening den allerbedste tekstforfatter. Han har bevæget hele den danske befolkning, og når ikke mindst min generation er meget socialt indstillet, så er det sgu ikke fordi, vi i skolen har stået og hørt K.K. Stankes socialreform, så er det fordi, vi har sunget Jeppe Aakjærs Jens Vejmand. Du bar ham over heden en kold decembernat. Det er billede, det er en film, det er solidaritet for Jeppe Aakjærs side. Mine damer og herrer, nu da det hele ikke skal blive soldaterkammerater, så har der altid været i miljøet nogle fantastiske piger. Og hvis I kender Amager, så ved I, at Amager er noget særligt. Det er derude, der er noget, der hedder Syrefabriksvej. Der hedder Prags Boulevard. Det er Amager, det er rock and roll. Og der har vi Læge og Lup, som simpelthen giver det den feminine side, mine damer og herrer. Lige så smuk som kløvermarken til foråret, står de her. Og det skal vi nemlig præsentere. En kunstner, en troubadour, der har sat poesi, billeder, intelligens, mine damer og herrer. Niels Skovsen! Rigtig hjertelig velkommen. La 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 Der kom en vandrer en dag til byens port. Hans tøj var støvet, hans håb, det var så stort. Jeg kommer fra min golde ensomhed for at tjene jer og for at bede om fred. Og så trak de ham afsted til byens torv. Der stod et folk der forsamlet